Der bliver spillet rigtig meget bordfodbold og bordtennis, og folk hænger ud her i loungen efter arbejde, hvis man skal vente på et eller andet. Er der varme dage, jamen, så kan vi finde på at køre ud og have en slåsejsmaskine og dele slåsejs ud til alle medarbejderne. De humørbomber, der render rundt herude, man kan ikke undgå, at det bliver smittet af på dig, og at man går og er glade, og folk de smiler og går og har en fest med, hvad det er, de laver, og har en fest med kunderne og sådan noget. Det synes jeg helt klart er en af de bedste ting.